60 liter, det vil sige, hvis den kører, 18 km, hvis den kører 17 km literne blandet, så vil du sige 60 liter gange 17. Så den kan altså køre 1000 km. Den der kan altså køre 1000 km der. Hvis den kører 17 km, det kan du sige 1000 km. 1000 km divideret med 60. Ja, 1000 km divideret med 60 liter i tanken. Det siger det 16,6. Så det kan altså køre op mod 1000 km på en tankfuld. Sådan en Nissan Leaf der. Den kører under 200 km. Så lad os lige lukke de der elbiler ned nu. Så jeg er ikke helt færdig nu, men når nu skifter, endnu en gang, fordi jeg må lige, tilbage der, og så nulstil, så vælger vi diesel, drivmiddel, diesel, og så 7-sæders. Og så er ikke noget med max, som de ser, hvor der kommer så pris fra 10.000 kroner op efter. Så nu til at skifte kamera, og så forhandler, og så links på literen. Det er så forhandler links på literen. Nej, fordi der skal også være, hvis der skal sidde syv mennesker i. Så skal der jo være gerne kunne laste over 600 kilo, du vil sige 600 kilo divideret med 7 personer, så det er så kun 85 kilo. Så den der kan man godt, man kan godt sidde 7 den der. 723 divideret med 7, så det er så stadig 100, og det er ikke alle mennesker der vejer 100, der er også kvinder der vejer 70-80 kilo. Så kan jeg 24-80, så vi prøver at finde noget. Finde noget, som kan også kan sidde 7 i, som kører længere end 24,4. Så jeg er nødt til at skifte kameraet, fordi strømmen er tør. Så vil vi også bare, vi kan lige køre kameraet tomt. Kører som den lige ved at den er splittet til en del. Det er del 7. Nej, det er del 8 faktisk. Så vi lige kigger lidt videre, om vi kan finde noget, som kører mere end 24-4, som kan sidde 7 mennesker ind. Det kan de altså bare ikke. Vi har også kigget der sådan en, der er på C4 Space Touring. Så lad os så op, der har vi stadig Peugeot 308, som er en stationcar, og så har vi C4 Picasso'en, som kan laste 645, der kan sidde, den kan sidde 6 i. Den kører 25 km liter. Så har vi en Grand Scenic, der kører en lille smule 24, der kan så sidde 7 sådan 723 kilo, så har vi S-Maxen, som kan sidde 7 i med masser af gasen og kører så bare helt vildt, kører nærmest kun 10 km liter nu. Så med den her kan man, det koster så bare meget mere. Og så koster den så også 500 om måneden og så. Den der. Jeg kan engang huske den der Renault. Og det er den der Space Touring, må lige se, hvad kostede den der. Ja, hvad er Renault Grand Scenic 3? Så den koster 300 kroner om måneden. Den koster 300 om måneden. Så det er den der C4 Space Touring. Den her ikke Grand Picasso, så hedder den den her Space Touring. De nye der, den laster mega dårligt, så den trækker fint nok.
Så du kan ikke sidde 7 i sådan en der. Men du kan sidde 6. Du kan sidde 6, og så kører den vildt langt jo. Liter, men den koster altså også 200.000, så. Så du kan ikke sidde 7 i den, men du kan sidde 6 i sådan her 6 med næsten ikke noget bagage. Men til gengæld så kører den altså også, kører nok 20 km liter, jo. Så du kan sige 6 mennesker, 6 mennesker smider 300 kroner ved 6 gange 300. Det er 1800 kroner, de vil der med 15 kroner liter. 120 liter gange 20 km. Det er 2400 kroner. Det er 2 gange 1200 km, den men koster så også 200.000. Det koster 225.000, så. Så er nu til at stoppe video nu, fordi den blinker. Der er ikke mere strøm på, så må lige skifte til... Jeg tager lige pause, toiletpause, og så skifter jeg til det kamera. Så vi skal fortsætte nu, og lige kigge. Man skal lige have lidt pause, fordi jeg sidder og snakkede 2,5 timer helt magisk. Så de dieselbilerne kører mod de evige skrotmarker.